Det kan jeg lave en cigaret i vinduet. Så får de på færd. Så op med. Hold så. Over på rullefeltet. Over på rullefeltet. Hvor har vi egentlig tusser henne? Ej, vil du snakke om, man kan få en test? Nej, det har vi så. Jeg godt nok ikke. Han er ikke smart sulten nok. Ikke herom. Det går da flot, det der. Ja, det er ikke for noget, men du tør ikke at vælte de 3 stykker, der står derovre. Det kunne være sjovt, synes jeg.